Besøg vores online matematikbog matlet.dk. Her har vi blandt andet samlet hundredvis af de bedste matematikvideoer, lavet udelukkende af erfarne gymnasielærere. Det er helt gratis og kræver heller ingen registrering. I denne lektion vil vi beskæftige os med retvinklede trekanter. Vi starter med at definere sinus til en vinkel, cosinus til en vinkel samt tangens til en vinkel. Herefter vil vi gøre brug af definitionerne til at beregne vinklerne i en retvinklet trekant. Mere præcis ønsker vi at opstille formler, der angiver sammenhængen mellem eksempelvis sinus til en vinkel og trekantens sider. Lad os kigge på vores første regneregel. Vi starter med at definere sinus til vinkel A som vinkel A's modstående katete divideret med hypotenusen. Tager vi udgangspunkt i en retvinklet trekant ABC, så er sinus til vinkel A lige med den modstående katete divideret med hypotenusen. Cosinus til vinkel A er defineret som den hosliggende katete divideret med hypotenusen. Tager vi udgangspunkt i en retvinklet trekant ABC, så er cosinus til vinkel A lige med den hosliggende katete divideret med hypotenusen. Til sidst har vi tangens til vinkel A, som altså er defineret som den modstående katete divideret med hosliggende katete. Tager vi endnu en gang udgangspunkt i en retvinklet trekant ABC, så er tangens til vinkel A lige med den modstående katete divideret med hosliggende katete. Læg mærke til, at tangens til en vinkel V kan man altså også definere som sinus til vinkel V divideret med cosinus til vinkel V. Lad os nu kaste os over nogle konkrete eksempler. Vi har her en retvinklet trekant ABC. Vinkel A's hosliggende katete er opgivet til 5, og hypotenusen er opgivet til 6. I dette tilfælde kan vi benytte definitionen for cosinus til vinkel A til at beregne vinkel A. Indsætter vi talværdierne ind på deres respektive pladser i formlen, får vi altså, at cosinus til vinkel A er lige med 5 sjettedele. Vi er dog ej interesseret i cosinus til vinkel A, men derimod i vinkel A. Og derfor ganger vi med cosinus i minus første på begge sider af lighedstegnet. Derved finder vi vinkel A til 33 grader. Og nu hvor vi kender to ud af tre vinkler i en trekant, finder vi den sidste vinkel ved at sige 180 grader minus 90 grader og minus vinkel A, der altså er på 33 grader. Det der giver en vinkel B på 57 grader. I vores næste eksempel kender vi vinkel A's modstående katete samt hypotenusen. Vi kan nu med fordel anvende definitionen for sinus til vinkel A. Indsætter vi værdierne ind på deres respektive pladser, får vi nu, at sinus til vinkel A er lige 4/7. Men vi er dog ej interesseret i sinus til vinkel A, men derimod i vinkel A. Ganger vi med sinus i minus første på begge sider af lighedstegnet, finder vi altså vinkel A til 35 grader. Nu hvor vi kender to ud af tre vinkler i vores trekant, finder vi den sidste vinkel ved at sige 180 grader minus 90 grader og minus vinkel A, der altså er på 35 grader. Det der giver en vinkel B på 55 grader. I vores sidste eksempel kender vi vinkel A's modstående katete samt vinkel A's hosliggende katete. Vi kan nu med fordel anvende definitionen for tangens til vinkel A. Indsætter vi værdierne ind på deres respektive pladser, får vi nu, at tangens til vinkel A er lige 4/6. Men vi er dog ej interesseret i tangens til vinkel A, men derimod i vinkel A. Og derfor ganger vi med tangens i minus første på begge sider af lighedstegnet. Herefter finder vi altså, at vinkel A er lige 30 grader. Og nu hvor vi kender to ud af tre vinkler i vores trekant,
Jamen så finder vi den sidste vinkel ved at sige 180 grader minus 90 grader og minus vinkel A, der altså er på 30 grader. Det der giver en vinkel B på 60 grader.